Og så det er også fordi den her, den er blevet trukket ud. Det var ikke helt sådan, som den skulle være. Så vi prøver bare at få den her ud. Okay? Prøv at se her. Den her fjerner vi bare. Sådan her. Den er væk. Prøv at se her. Sådan her. Så den om bagved. Ja. Okay? Så tager du den her. Ind i her. Okay. Og så trækker den lidt ud, for at den er mere løs. Så tager du den her. Og trækker ind i det hul. Hov. Det skulle lige være lidt mindre. Sådan her. Så trækker man den ind i det hul, der er inde under der. Okay? Sådan her. Så tager man den her. Bagved her. Ind igennem. Den her, trækker lidt ud, så der er mere plads. Så er den her hul. Så tager man den her og trækker ind i det hul, som man har lavet. Okay. Okay. Om bagved. Ind i her. Man laver et hul her. Går man om bagved og trækker den her ind igennem det hul, man har lavet. Ja, flot. Og så træk tilbage på der. Og henover. Sådan. Hey, high five. Det er super, super.